Et af de store problemer, som vi har i vores område, i Sydjylland, det er jo den generelle butiksdød, som der har været. Og det er egentlig også, at der er hele byer, som næsten ligger døde hen. Det er jo et kæmpe problem. Og hvorfor gør de så det? Jamen det gør de, fordi at man specielt i Sydjylland har været hårdt mærket af krisen. Rigtig mange mennesker er begyndt at lægge en stor del af deres indkøb syd for grænsen. Nogle kører til Nøje-Mønster i outletcenter. Men den helt tunge, tror jeg, det er dem, der er begyndt at køre til Flensborg og købe deres varer. Deres dagligvarer specielt. Og det gør de selvfølgelig, fordi der er nogle penge at spare. Og det synes jeg er et problem. En af de ting, jeg har lagt mærke til i Tyskland, som er vigtige dernede for deres økonomi, det har jo været den her afgiftsændring, som de har på fødevarer. Det synes jeg måske godt, vi kunne lære noget af. Jeg synes, det er lidt åndssvagt, at den pakke cigaretter, som med garanti sætter dig på hospitalet på et eller andet tidspunkt i dit liv, har samme moms som den agurk, som du køber. Og man kan sådan der diskutere, om der også skal være en lettere moms på økologiske agurker, eller der ikke skal. Det er der nogle kloge mennesker, der må finde ud af. Men der er i hvert fald ingen tvivl om, at en differentiering af momsen, det vil være rigtig, rigtig godt.